Hi Ben. Hi Ben, it's the Ben. Same. Hi Ben. Don't come in. You need to restart your computer. Yeah, I think. Yeah, that's possible. 6 minutes. Okay. Okay. No, it's working. Oh, good, yeah. Du, ich hatte 3, 4, 5 Mal, dass er die Daten geladen hatte, zeigte mir, es fertig und die Karte blieb aber konstant. Und einmal war ich dann auf dem Startplatz hier auf der Wiese und alles in Slow Motion und also ganz übel, also als wenn er alles gegangen hatte. Das habe ich glaube ich 4, 5 Mal getestet und wieder Konto geschlossen. Aber PC Restart war es dann letztendlich. Ja, das habe ich vermutet, dass die Frage kommt. Also für mich war das um Phil Nasek's Band. You were quite fast, I would say. Ja, 15 minutes. Ja. Oh, mein Joystick geht nicht, was denn hier wieder los? Ich kotze ihn nur ab. All feedback not working or what yet? Ah, joystick is not working. Oh dear. Good afternoon, good evening.
Warte. Hi. Ja, ich mache noch Restart. Oh, Leute. 1 minute, ja. Yeah. Oh, that's not possible. Kannst du ja gänzt der Computer an der Level? Ja, oben war. Wir haben da noch einen Server, der liegt sehen. Die ist ja und den H5 übernommen. Okay. Da können wir lieber sehen, nachher, wenn er zu beide Haaren absehen. Llegó. Sí, es simple, ¿no? Ja, es war gut. Ja, von D-Server. Ja, look for D-Server. Couple of minutes left. Delta. Okay. Es ist 3 minutes and 10 seconds left. I can see you're connected. Yeah. Jens fløj rigtig godt i går, men Egon og jeg, vi har ikke så meget, så det blev ikke særlig godt. Jens måtte vente næsten 10 minutter på os. Okay. Ja, det er en skam. Eller så. Hvis det ikke kan gøre det. Ja, det synes jeg godt, ja. Men du er da altså selv bedre end det, jeg kunne komme ud med. Ja, I får ikke mange point, der er egentlig på den tur. Nej, jeg startede med at lande på den første top, jeg skulle henover. Ja, det er sgu da også uheldigt, men det er jo også en sats, du laver der. Det er sådan, jeg flyver, jeg synes. Det er... Jeg havde egentlig sat mig for at flyve turen uden at dreje rundt en eneste gang. Ja. Så måtte det briste eller bære. Ja, for jeg havde jo ikke noget vind eller noget tæve, så det var lidt ligegyldigt.
Men det er lidt ambivalent at flyve sådan en tur, hvor man ikke har en skid at flyve for. Du har ikke kunnet flyve ud på det der lille fladland og ind og have pladser på det der sted. Men så fik jeg spildt min aften med at se Danmark sende sammen i stedet for. Ja, det var vel også meget fornøjeligt. Og så havde jeg nok ikke sagt spildt min aften. Ja. Hvad fik du set? Tottenham og Liverpool og Liverpool Tottenham? Nej, det har jeg ikke set. Ej, det skulle du have set. Hvordan gik det? Det var 2-2. Uha, det lyder som en spændende kamp. Det var der også, og Kane han brændte et strafspark. Åh, det ligner ikke gamle. Fuldstændig elektrisk farve. Ej, der får start altitude i dag. 2400. Mange tak. Men jeg ser Atletico Madrid mod Valencia nu. Okay. Det har nogle interesse på 3 plus, eller ja. 3 max. De plejer også at være gode for nogle gode kampe. Har du startet den? Thank you.
42. 12, ja. Are you started? No, not yet.
Jens and me just started. Okay. Thank you.
very good here, Ezekiel. Yeah, Tim, I'm with you, I see you. No one will start it here. Thank you.
det er lidt turbulent. Thank you.
found it, Jens? Yep. Okay, very good. It's a fine. But it's about to turn over on the other side. Yeah.
tænkt dig at finde efter første vendepunkt, tage nordlig eller sydlig? Jeg tænker på at gå syd. Syd? Ja, det tror jeg. Okay. Der går jeg sgu nok nu. Har du vendt? Ja, jeg har vendt for et halvt minut siden. Ja. Ja, tak. Ja. Hej Ben. Hej Finn. Tillykke, Jim. Tak, tak. Hi Tim. Hello Ben. I will turn left. Yeah. Jeg tror sgu, at der er en mening, Jens. Den vis på den nordlige side, den ser altså rimelig god ud. Ja, det er det, jeg mener, jeg kan huske, at den sydlige der, den er sådan meget flad op. Hele vejen op til der, hvor man egentlig skal over. Og så er der meget mere, man skal passere derovre. Bare. Men det kan jo komme an på en prøve, hvis der er nogen, der forsøger på den anden vej. Jeg er ikke sikker. Ja, principielt vil jeg gerne sydover, så jeg undgår at skutere over det høje pas, men jeg kommer til at skrive over noget alligevel. Så ligger jeg på den rigtige side af vinden, hvis jeg går sydover.
men jeg kan godt, den ser altså rimelig god ud, der er sydpå. Hold nordpå. Det har jo hjulpet gevaldigt, at vi kunne komme så højt derinde. Nogle gange man kommer tilbage her til 1000 meters højde eller sådan noget. Og ligger bøvlet rundt, mand. Nå Jim, nu må vi se, hvad for en af beslutningerne der er bedst. Syd eller nord? Ja. Det var jo lidt lag, og jeg tænkte, det var nærmere helt til at få brændsoprørende. Thank you.
Du fahr wo jetzt? Thank you.
Nice to have you in front again, Ben. Like always, and then at the end not. Yeah, we are changing positions right now. Well, you fly very good, so I'm totally comforted. As long as you are behind me, you can do whatever you want. Thank you. You are a nice guy. Yes, yes. You are getting very close sometimes. I'm a bit higher than you, though. Than me? How high are you? 3,400. Side. I have a 6.1. Very good, Tim. We have something similar. But it's very one-sided, I think. I have 7.5 now. Oh, really?
sværeste opgave i dag, synes jeg. Nej. Er der brug før vi kan se dig, om det er está de su cuerpo. Altså ikke, nu var det ikke så lang tid endnu, før der kommer Formel 1 igen. Hvor er det? Slutningen af februar, der begynder de at træne op igen. I starten af marts, men de kører i Australien. 23. marts, eller sådan. Ja. Det har været en lang vinter. Ja. Thank you.
stern point is a low pilot flying killer. Yeah. Why? They kick you. I kick the head. Jag tog den sista ridgen innan andra, men det saknades några, så det blev landning uppe på toppen och sen gav jag mig på att försöka flyga därifrån. Jag kan rulla ner på backen och få upp farten så jag kunde flyga runt, men landningsstället höll inte, sen det var inte kallt. Det är sånt som händer, jag är två på bergsflygning så jag väntar till det blir mer flamingkvarn. Ha en god afton. Jag tackar dig.
Oh shit. What's happened? I set all my hopes onto this cloud. But nothing here. So I'm just ahead of a pass and it's too high. Hvordan går det, Gaius? Jeg er i hvert fald blevet overhalet af tiden. Hvordan går det dig til? Det går godt, Gaius. Jeg har lige overhalet. Han har et til stede. Jeg vil lige se engang. Par 20, 24. Ja, 22. Okay. Jeg har lige et til stede. Jeg er på vej hjem af. Ja, det er sgu flot. Jeg fik en god boble på 7.4. Kort tid før anden på eller lidt værst mellem den første og anden. Det, ja. Det gav mig ret godt. Og nu er jeg nede 2200 meter, så jeg skal have lidt højde for at komme over det her. Eller så skal jeg simpelthen flyve hele vejen sydover. Det kan godt være, det var en god idé. Det overvejer jeg at gøre. Man kommer til at vende bedre og bedre. Prøv at give mig noget gas og se, om jeg kan køre fuldt på sydover i stedet for. Den kan komme op på 180 i snit.
godt, Jens. Ja, tak. Tillykke, Jens. Tillykke. Tillykke. Tillykke.
så er jeg hjemme. Ja, tak. Lykke. Godt. Godt. Thank you. Sydom, så kom jeg ind sydfra. Okay. Thank you.
Det ser godt ud, det der ting. Jo, klart. Det er flot ting. Jeg tror, du vinder stor. Tillykke, Jens. Godt, Jens. Godt. Tak, tillykke. Tak. Tillykke. Tak. Tillykke, Skip. Jo, tak. Jo, tillykke. Ja, og tillykke Tim, og tillykke Ben og Iman. Tak, tak. Asik. Small things make a difference. But I believe that in the top it will be very close, depending if you're going to the top of one temple or if you continue on the ridge. At least I know from the last ridge I took up with Fellow. If I didn't take that, I wouldn't get over the next ridge to turn point 3.
So it's not so big difference. Yeah, like yeah, that's good. Spændende, om jeg beholder min fjerde plads samlet. Eller om der kommer nogen nedefra. Go Argentina. Der er 174 herovre, som det hurtigste. 174? Hold da. Ja, ja, det er hurtigt. Ben Jørgensen, du er slet ikke med her hos os? Nej. Jeg gik på æren. Okay. Rosak, der vinder derovre så? Ja. Han er lidt ustyrlig, ham Rosak, synes jeg. Ja. Han er bedre end Eagle af PT, synes jeg. Det er han. Jeg er meget bedre end Eagle, jeg ved det. Ikke han er til at snakke med i oplevelsen. Ja. Det er vel et par minutter hurtigere, end vi har fløjen her. Det er ikke så godt. Kan du ikke lige fortælle din argentinske ven, at han skal holde til højre rundt om de der børger der til sidst? Oye, ese cual tiene que mantener por el lado de derecha cuando está llegando al final. Oh, gracias. De nada, es lo que lo que dijo eso. Sådan, Jens. Så er det klaret. Det lyder helt professionelt, det du kan der. Jamen, jeg snakker spansk med min kone, så det er jo hverdagskost. Okay. Hun har ikke tænkt sig at lære dansk. Det ja, det kan hun også. Okay. Og vi har bare snakket spansk siden starten, så det falder også nemmest. Ja. Og når jeg er flydende spansk, så går det fint. Ja, det må man sige, du kan. Det er sgu flot. Skal du passe på, at du ikke får kaldt nogle kærlige bemærkninger, som du kun bruger til din kone? Men nu kender jeg forskellen på forskellige ting, så ja. Jeg ved godt, hvad jeg må sige og hvad jeg ikke må sige. Jeg tror, det viser at være bedst at gå på den nordlige kant i hvert fald. Uden at være helt sikker. Ja, fordi at Jim han kigger på den sydlige, og han døde på det. Ja. Og I lå nogenlunde samme højde og alt det her. For fanden, så længe det er Rusak, der vinder, så ham kan jo ikke nå alligevel. Ja, jeg skulle vise, jeg vinder han nu. Ikke overholdet, eller hvad? Jo, han fører overholdet, ja, det gør han. Jeg blev lige overhalet af Tjernov her sidste gang, fordi han vandt sidste gang. Ja, Tjernov fløj 170 i dag. Ja, ham kan jeg så heller ikke nå. Jeg vil sige tak for jer. Men havde jeg ikke haft de skide 50 minuspring der, så havde jeg ikke foran ham. Ja. Jamen, han mangler også mine 200. Ja, det er noget lort, når det er ordentligt, hvis man crasher, synes jeg. Så er det fint nok, men når det er sådan noget SOIT, man får det af, så er det noget lort. Jamen, de 50 point, dem vil jeg gerne vedkende. Der tog jeg en chance. Men de andre, det synes jeg, det var træls.
Jeg tror næste gang, der skal vi altså droppe det penalty-system, når der er flere, der også er imod det. Det har ligesom to effekter, ikke? Der er så den effekt, som man kan sige argumenterer for det, at folk flyver røgen til sidst, og så skider på, hvad der sker, ikke? Og så er der den anden effekt, at folk simpelthen slet ikke flyver til sidst, fordi risikoen for crash er måske for stor, til at man tænker, okay, så jeg kan alligevel ikke vise mere, så jeg lader være at flyve. Jamen, det er jo det. Det er jo svært. Svær afgørelse. Jeg synes, nu må vi se, hvad kunder to. Du har en blue screen, og hvad har du så ellers? Jeg havde en blue screen, og så havde jeg en texture-fejl. En hvad for en? En texture-fejl, hvor teksturen den viste, at bjerget var højere, men det var den ikke. Nå, altså landskabet hævede sig over dig, ja. Under dig, eller hvad? Ja, det var noget lort. Ja, congrats, Ezekiel. Oh, thank you, too. Yes, really, thank you. Congrats. Thank you. Thank you all. Thank you. Okay, ahora es en Argentina ahora. A las 7, 6 en la tarde. Serían 7 menos 10. Ah, ya. 6:50. Exacto. ¿Y qué dice tu familia que te está volando a ese momento? Y esta semana volé muy poco. Así que no me reta mi mujer. Hvor i Argentina bor vores ven der? Nærheden af Buenos Aires, en forstad, der ligger der omkring 70-100 km derfra. Okay. Ja, jeg vil sige tak for så mange gange for i aften. Ja, selv tak, Jens. Det var hyggeligt. Ja. Bye bye, Orlen. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Congrats, team. Very fast, nice. Yeah, congrats. Thank you. But they are fast on the other servers. Yeah, I know. What you made fast, nice. Yeah, bye-bye and thanks for now. See you later. Yeah, bye-bye, Tim. Yeah, bye-bye. Yeah, bye-bye, team. See you soon. All right, Gerd and Ben, well, we see you soon, I think. Yeah. Okay, well, be hard to you, and we'll see you soon. Bye-bye. Bye-bye.